bold. Og verdensklasse mål det der. Jeg tror det er landskamp i går, da Josef Kroos har sparket ned på nakken samme måde. Har han lært det af dig? Det er dig, der lærte det af ham så. Bare noget du kan. Det er flot, Gabriel. Skal igen, Herman. Og igen. Og igen, igen, igen. Yeah! Super pres, drenge. 33-0. 3-1 står der. Og det er, så skal den afleveres nemlig. Ej, god spark. Gå så, Gabriel! Ja, gå så nu! Godt spillet. Perfekt. 2-0. Fantastisk kasse. Det er ligesom til landskamp i går. Ja. Men der er ikke nok tid til at spille, der er spildt ud. Nå, Maja. Så er det en aftale. Så starter du ind i næste gang. Lidt længere tilbage. Sådan der. Tilbage! Er du klar? Flot spiller, dreng. Hvordan? Hvordan er det, når man synes, at den ikke engang starter? Super. Det er rigtig godt.